Hallo alle sammen, og velkommen til en ny omgang UHC. Oh, med alle de her dejlige mennesker. Stemningen er fantastisk. Til dem, der ikke ved, hvad UHC er, så bliver vi lige om lidt tippet ud hver især i hold på det her map, som er 1000x1000. Og over tid, over 2 timer, kommer det lige så langsomt til at blive mindre og mindre til 250x250. Det specielle ved det her, det er, at man ikke regenererer liv. Ellers er det bare normalt Minecraft, men man får simpelthen ikke sit liv igen, hvis det er, man mister det. Så man skal være en lille smule forpasselig med, hvad det er, man gør. Vores regler til den her sæson er ingen niveau 2 potions eller ingen regen potions. Og man må ikke trap netterportaler. Man må altså godt gøre netter, men du skal ikke lave en trap til netterportalen. Og de første 20 minutter har vi en gentleman-regel med, at man ikke må slå hinanden ihjel. Ellers så spiller vi simpelthen på 1,10. Så der er nogle nye mobs og nogle nye blocks, og det skal nok blive super interessant. Holdene, vi har delt, er det grønne hold, hold 1, med mig, og Terrence, og Freak. Tak til selv først, hvad fanden. Hold nummer 2 er Covertest Dengo Nufi. Woohoo! Faktisk hold nummer 3, som vi gør. Givet 10 hype. Hold nummer 3 er Fondok, Cecilia og den mandlige el. Ja, den slår ikke hinanden. Og hold nummer 4, Svig, Komkin, The Mission. Dejlig Arkhold. Og det sidste hold, Grip, Brian og Danish Game. Ja. Ja, okay. Lad os hoppe ind i nogle calls, og så kan vi ellers bare starte lige om et sekund. B, man. B. Åh, nej, nu er vi startet. Vi skal finde nogle træer. Der er et træ herovre. Jeg har noget jord her. Er der en nem måde at finde hinanden på, eller? Nej. Overhovedet ikke. Jamen. Der er bacon der. Hvorfor er der kun et træ? Hvor fanden er træerne henne? Godt nok en dårlig biome, det her. Og der er kun én. Oh my god. Der er flere træer herovre. Den her vej, der er træ den her vej. Blomster. Okay, vi skal starte med at finde en hel masse af de her oak træer. Jeg er på vej over til dem. Ligner det i hvert fald. Okay, skal vi lige blive enige om? Ja, vi skal lige blive enige om, hvilken vej. Jamen, jeg ser jer. Jeg har ikke set nogen dinoer endnu. Nej. De holder sig væk lige i starten, til vi har fået gearet op. Vi skal op i de der bjerge der. Oak træer. Jeg har birketræer og... Nogen, der ligner mørke træer her. Ja, jamen det er de rigtige. Så bare fæld alle de mørke der. Jeg fælder med en gul blomst. Kom Keen, kan du finde ud af at crafte ting, eller skal vi hjælpe dig med det også? Hvordan er jeg kommet ind i min crafting ting? E. Okay, og så har jeg oak wood, og det kan jeg lave til oak wood planks. Ja. Men damage, er det ikke nemmere, at du bare lige crafter noget? Du er meget hurtigere. Jeg er i gang. Og så kommer du, fordi så kan vi bare... Kom Keen, vi skal bare fælde de her træer, og så skal vi holde øje med æbler. Der skulle gerne falde røde æbler ned fra dem. Sådan, røde æbler, det er de mig. Det er sådan forholdsvis basis. Optimalt, så skal vi have en 2 æbler hver, men jeg tvivler på, at vi kan nå det. Jeg har lige fået en achievement. Åbnede du din inventory, eller...? Han lukkede på. Der stod God Wood. Ja, okay. Jeg kommer op og laver noget toolværk til andet. Ja, kan du ikke gøre det? Det går lidt hurtigt med en økse, end jeg står med en eller anden seat. Sådan der. I så hopper rundt dernede. Jeg kommer ned og giver jer tingene. Så Svig, du får en økse og en pickaxe, og Kom Keen får en økse og en pickaxe. Sådan der. Ja. Yeah. Og så øksen, Kom Keen, den er til træer. Ja, jeg har spillet Ark før. Men vi har en klar fordel, fordi det her er med border. Det er ligesom at spille Survival of the Fittest, jo, og det er de andre slet ikke klar på. Så vi har faktisk allerede vundet. Vi har vundet, altså. Jeg vil bare ikke nævne det. Jeg har lige brugt min pickaxe på træet. Okay. Det er ikke noget af. Okay, men skal vi ikke ned i jorden nu? Nej. Jeg skal hen til mand. Jeg tænkte på, skulle jeg finde ud af at finde noget mad?
Jeg er lidt i gang med det, men jo. Nej, hvis du er i gang, det er bare, at vi også gik i gang med det, det var mere det. Så bliver jeg fælder træer. Og kæble. Okay, der er nogle får dernede, de giver mad. Ja. Hvis I ser køer eller sugarcane, så siger I lige til. Ja, så skal vi nok sige til. Jeg er ved at grave et hul i jorden her nu. Jeg tænker, det er godt. Om vi har sugarcane lige her. Det tager jeg lige med. Ja, jamen det er lækkert. Jeg kan høre zombie eller et eller andet dyr. Ja, dem skal du ikke komme i nærheden af. Okay. De kan ikke tæmmes. Kom til. Kan de ikke? Man kan ikke tæmme de der zombier. Jeg har prøvet. Det var kæmpe katastrofe. Det var ikke nogen succes. Nej. Altså, jeg har ikke fået et eneste æble endnu. Det var da utroligt. Skal vi bruge de her sten, jeg samler til noget, eller er det dumt? Ja. Sådan. Du kan bruge dem til at lave enten en pickaxes eller en... i oven eller noget andet stil. Nej. Jeg ved ikke helt. Jeg kan høre de der zombie. Jeg tør ikke næsten ikke blive ved. Den lyder tæt på. Okay. Skulle du tro. Har du fået nogle æbler? Kom, Kine. Nej, jeg har fået sten. Om de falder ned af de her træer, når vi har udhulet dem, hvis det er. Nej, det har jeg ikke fået nogen af. Jeg samler bare mad. Jeg har fundet en kæmpe ravine, ja. Vi kan hoppe ned og mine i, når det er. Fedt. Jeg har lavet min egen mine her. Ja, tager vi tid på? Tager vi tid eller noget? Ja. Der kommer en besked op lige så snart vi er nået til en ny episode. Okay. Så det, ja, det er klar, det er klaret for os. Nu har jeg cobblestone og diorite. Hvad skal jeg bruge diorite til? Overhovedet ingenting. Ingenting. Okay. Fedt. Yep. Men hvis du har, det har været bedre, hvis du havde fældet noget mere træ. Vi skal have de der æbler der. Vi skal også bruge de her stene. Jamen, vi kommer ned, vi bruger hele natten på at mine, så der har vi fået masser af tid. Og der kan ikke komme æble ud af birketræer? Nej. Der ligger et æble på jorden her? Så samler du det op. Arps. Skal jeg lægge det et eller andet bestemt sted i? Bare i din inventory, så længe du ikke spiser det. Ja. Det er meget vigtigt. Okay, så jeg skal ikke have det på min hotbar, tænker du? Nej. For vi skal bruge æblerne til at lave gyldne æbler, så vi kan få liv tilbage, hvis vi mister det. Nej, Fondok har aldrig mistet liv. Hvor er I henne? Ja, oh, her. Er der flere træer her? Skal vi gå på den anden side? Kan jeg godt svømme over det af vand her, uden at dø, ikke? Jo. Bare pas på piratfiskene. Hvad? Der er ikke nogen piratfisk. Hvad? Der kommer en blæk. Blækskud? Ja, de er ikke farlige. De er ikke farlige. Nej. Okay. Den ser altså det ser farligt ud. Ja. Jeg kan se dig stik, så jeg har stadig styr på mig igen. Ja, og vi er heller ikke, fordi vi bevæger så meget væk fra det sted, hvor vi startede. Nej, det er lækkert. Jeg prøver bare at se, om jeg kan nå at finde nogle køer, inden vi hopper ned. Ja, det kunne være top dollar. Men vi har sugarcane, så har vi, men æbler, det er altså ret begrænset, hvad vi har æbler. Et æble indtil videre. Det er godt nok ikke meget, det er givet det her. Har vi kun det, jeg har fundet? Ja. Hero come keen. Der var et til her. Hold da, der er mange kyllinger. Ja, men vi skal bare have en masse mad. Så har vi to æbler. Vi mangler kun fire. Det er lækkert. Alright. Hvad er det, vi skal bruge gyldne æbler til? Jamen, det er det får til vi liv tilbage. Det er det eneste, der kan give os liv tilbage. Okay. Vi skal også bygge et hus, skal vi ikke? Nej. Eller det kan vi godt, men ikke i starten i hvert fald. Vi vil bygge et slot. Stor borg. Ja. Hvor er I henne? Jamen, jeg er kommet over på den anden side. Over til dig. Jeg er kommet tilbage til dig. Okay, der er... Det er du så ikke. Der er ret stor mangel på... På æbler. Både æbler og køer. Ja. Jeg ser lige, om der er faldet et æble ned herover, der hvor vi startede. Ja. Jeg prøver bare at gøre det. Det er der ikke. Nej. Okay, vi skal have fældet tre. To æbler, det er altså for lidt. Jeg kan se et andet hold herovre. Skal vi bare springe på dem? Vi må ikke indgribe de første 20 minutter. Men jeg skal lige se, hvad hold det er. Kan jeg det? Det kommer til at gå så stærkt, at de ikke engang ved, hvad der ramte den. Okay, jeg kan ikke læse, hvad der står. Nu kommer ham der dommeren bare flyvende. Det må være sammen.
Åh, oh, der er zombie her. Ja, dem skal der er en stor mine her. Der er metal og kul hernede. Ja, ja. Ja, husk, du kan tage fall damage, hvis du falder for langt ned. Jeg kunne ikke se, hvordan jeg skulle kunne komme op igen, så jeg lød være med at hoppe derned. Der er... Så har jeg ikke mere økse nu. Og jeg tror heller ikke, jeg kan nå at finde en... en ko. Nå. Jeg var lige ved at falde ned. Nej, der er ikke nogen køer. Jeg hopper tilbage igen. Oh, vent, der er gris herovre. Mm. Kom, Kien, fælder du stadig træ, eller du... Jeg dropper også lige en and. Okay, tak. Det får vi på vej en æble ud af. Men den var der lige. Ja, ja. Men det er jo ikke jul endnu, jo. Eller morgens aften. Den spiser gåsmunden der. Ja, nu gør. Sådan der. Okay, jeg kommer tilbage nu. Ja. Og så tænker jeg, at vi kan overveje at begynde at hoppe ned i en mine, og lige skaffe metal, så vi kan få noget jern, og bedre tools og sådan noget. De der æbler der, er vi sikre på, at de overhovedet findes? Yep. Ja, ja, vi har jo fået nogen, men... Ja, det siger du. Jeg har fundet et, der lå på jorden. Jeg har kun fundet nedfaldsæbler. Ja, men det er også dem, vi leder efter. Det er nemlig de bedste. Ja. Men de kommer kun af at slå på træet, ikke bladene. Ja, de kommer af bladene, men bladene forsvinder sig selv lige så snart, de har taget af træet. Mm. Så jeg burde også slå på bladene, eller? Nej, nej, det er bare at fjerne stammen. I skal fjerne helt stammen, ikke bare noget af den. Ja. Og det begynder at blive nat nu, så vi skal til at hoppe ned. Okay. Skal vi sige, det var bare ærgerligt, og så hoppe ned? Ja, det tror jeg, vi gør. Skal vi lige finde hinanden, inden I hopper ned? Og du der? Jeg kan se Svik. Jeg kan også se Svik, så lad os mødes over ved ham. Vi mødes ved Svik. Yep. Der er en mine her. Ja, der er også et sted, vi kan hoppe ned. Oh, der er et æble herovre. Oppe i et træ. Super. Fedt. Tre æbler. Oh, der er en gris. Der er stadigvæk et æble op. Oh, det er det også. Skal der ske for det, mand? Så vælter vi os æbler. Okay, skal jeg prøve at se, om jeg kan finde en vej ned her? Skal ikke bare lave os egen vej ned? Det er præcis det, jeg er i gang med. Sådan. Han kører en sædvanlig taktik. Hold det op, Brian. Ja. Men det gjorde han ikke også det sidst? Måske. Hvad gjorde han? Mister liv, inden det overhovedet rigtig startede. Og I skal passe på, at I ikke falder ned. Fordi det kommer til at gøre meget ondt. Og jeg kan også høre en zombie. Det kan jeg. Den er over sådan, ikke? Er den ikke? Den tager svigtelig om lidt. Den er inde i væggen, tror jeg, til højre et andet sted. Okay, så det er ikke lige der, vi mener lige nu. Nej, okay. Lad os få samlet alt, vi kan her, og så finde et sted inde i, eller få lavet vores eget sted inde i grotten, eller inde i... Oh, zombie efter mig, zombie efter mig. Oh, ja, det er lige vores her. Og jeg har ikke mere slås med. Vi er så færdige. Svig. Den er lige på dig, Svig. Ej, det vidste jeg godt nok meget af, det der for dømt. Okay, så samler alt hjernet. Okay. Rip os. Hvem er jeg, har taget min hakke? Det har... Kom, Kien. Har jeg taget en hakke? Ja, kan du ikke lige droppe en hakke? Har du ikke to hakker? Jo, hvorfor har jeg det? Det der, jeg fik droppet min velfejl. Det er i kampens hede. I kampens hede, så kaster du hakken efter den? Fuldstændig. Sådan der. Right. Nå. Det bliver verdens mørkeste video, det her. Okay, skal vi begynde... Og du kan sætte... du kan sætte brightness op, kom til. Hva? Nå, der kom lys lige, da jeg sagde, at det var mørkt, så kom der lys. Jamen, jeg satte en fakkel. Fakkel. Jeg troede bare, det var magi. Det var spillet, der lige hørte, at du havde brug for det. Jeg hørte min bøn. Okay, så metal har jeg nu. Hvad? Iron ore 12. Okay, det er super. Der er også noget kul her. Hvordan har I det med mad og sådan noget? Jeg har kun en lille smule. Jeg går ud fra, at du har samlet mad. Altså, I kan spise det der ro indtil der? Ja, ja. Men jeg mangler ikke mad overhovedet. Nej. Vi skal jo have noget mad op og køre på et eller andet tidspunkt, tænker jeg. Ja. Og vi skal have kukket noget mad på et tidspunkt. Jeg får lige samlet så meget metal, jeg kan. Og så skal vi ind i tiden af bjerget. Ja, så graver vi os ind, ikke? Jo. Vi skal bare passe på, at der ikke falder noget ned i hovedet på os. Ja, kan det kollapse sådan? Nå, nej, jeg tænker på monster. Ja, okay.
Vi skal have nogle... Jeg skal have en bue. Vi skal så meget have en bue. Jeg skal så meget have en bue. Hold da op, der er mere herovre. Long neck rifle. Mastercraft. Okay. Jeg tror, vi begynder at stille roligt og mine nedad her. Mere metal her, men jeg ved ikke, om vi kan nå det. Jo, vi kan, kan man bygge derovre? Det kan vi godt. Bare pas på, at du ikke bliver skudt ned, eller... Og du kan lave de træ om til planker. Så har du flere. Jeg har jord lige nu. Nej. Så vi kan lave et crafting table og placere det hernede? Kan du prøve? Jeg gjorde det her. Jeg kan ikke op, jeg falder ned og dør lidt, men jeg kan mærke det. Det er ikke en god idé. Den kunne også tage meget skade nu. Sådan der. Vi har lukket os ind. Tak skal vi. Sådan. Okay, jeg får lige lavet et par ovne. Jeg laver lige vores underjordiske hule større her. Ja. Så jeg ikke får klart dig forbi. Bare pas på, at du ikke kommer til at klikke på os, når du er mine. Ja. Pas på, at I ikke går ind foran min minedrift. Det var pænt bittert. Sådan der. Jeg tager halvdelen af dem. Okay, så vi er i gang med at smelte noget metal. Vi skal have... Er der nogen af jer, der har kul, I ikke bruger? Ja. Hvordan bruger de her højreklikker? Jeg har tre kul på mig. Okay. Jeg prøver at se, om jeg kan komme længere ned. Hvor skal jeg smide med metal? Hvad for en skal jeg smide med metal i? Højre. Den til højre. Det er den, jeg har lagt metal i. Check. Check, man. Hvor er den? Der, I know. Boom. Sådan der. Jeg har tre kul. Skal jeg smide dem i... Nobody knows nothing. Oh, der er kylling der. Okay, så, lige nu har jeg bare tre kul. Yep. Ja. Hvordan laver de der fakler der? En pind og kul i tom. Ja. Har du kul, eller har du noget? Han havde tre kul. Ja. Okay. Ja. Pind. Super. Kul. Så får jeg fire fakler. Kæft, det er smart, det er spil, mand. Og en baby zombie. Ja, men vi skal jo næsten grave hver vores vej, eller? Ja, det er en rigtig god idé. Og så, når vi en af os støder på noget større hulevæsen, så stopper vi lige op. Altså, der er jo tilfældigvis hule-ting lige ved siden af os. En baby zombie? Ja, de er farlige. Der er blevet breedet. Og min ting gik i stykker. Har vi en crafting station? Ja. Ting? Ja. Du laver en pickaxe med to pinde i midten. Altså, og så... Jeg har den, mand. Jeg har totalt styr der. Wow. Altså, prøv at se, så har jeg lavet min egen pickaxe der. Bum! Nemt. Og ved du hvad jeg så laver? Så laver jeg også et svær. Hold da op. Ikke, du er on fire. Ja, prøv at lave et svær. Vi skal snart til at overveje at få lavet noget armor. Ja, det skal vi. Fordi så tager vi mindre skade, når vi bliver ramt af ting. Nå, et stensvær også. Så kan de bare komme an, mand. Hero keen. Kan jeg høre en zombie? Den kommer dernede. Og jeg nakker en Jeg tror lige, jeg skal have noget mere lyd på. Sådan der. Okay. Er der en af jer, der gerne vil have armor? Kom Kine, jeg tænker, at vi kan lave noget til dig. Du har ikke mistet det. Ja! Jeg har brug for armor, det vidste du allerede nu, jeg har. Ja, okay. Så jeg dropper en chestplate til dig der. Det er det bedste, vi har indtil videre. Okay, og den tager jeg den ikke automatisk på. Den tager jeg selv på, og den tager vi på. Jeg har to steder, jeg kan tage den på. Eller, er det rigtigt? Nej, du har kun det i midten. Til dit bryst. Nej, jeg er den på nu. Bum. Ja. Mega fedt. Okay, lille dumme zombie. Sådan der. Der kommer en til zombie. Hvor kommer de fra? Har du fundet en zombie før? Jeg breeder dem bare. For stats? Ja. Nej. Altså det her, det er holdet, der kommer til at gå hele vejen. Ja. Det er ikke nogen tvivl om. Jeg skal bare ikke møde flere zombier, som jeg kaster min hakke efter. Nej. Det var rimelig dumt.
Og jeg begynder at lyse op herover, hvis I har lyst til at komme med mine herover. Okay, men det kan vi godt i stedet for. Der er, jeg har fået det ud af det, jeg kan, tror jeg. Men bliver vi ikke bare med? Jeg miner bare løs ind, så jeg har ikke fundet dadel endnu. Præcis, og der skulle meget gerne være ting herinde i kamin. Så lyser jeg bare med dig, eller? Ja. Wow. Har du bygget det her, Division? Jep. Hvor du vil. Jeg prøver at hoppe herop. Svigard, du har taget noget jern, ikke? Jo. Oh, det er første episode. Episode er gået, ja. Alright. Vi ses i næste. Tak fordi du med. Jeg håber, at vi ses næste aften. Hej, hej. Hej.